Hjertelig velkommen til Unicons første webinar. I dag vil vi tale omkring det nye byggereglement 2025. Mit navn er Michael Fisker, og jeg er kommerciel direktør ved Unicon. Med mig har jeg Camilla, som er produktingeniør. Og Camilla er også vores bæredygtighedsspecialist. Og Camilla vil hjælpe os med at sætte nogle ord på, hvad er det nye byggereglement kommer til at betyde fra juli 2025. Du har allerede været i dialog med flere af vores kunder og samarbejdspartnere, og vi håber på, at vi med det her webinar kan få formidlet endnu mere omkring det her. Så Camilla, kan du ikke starte med lige at sætte lidt ord på, hvad er det for et byggereglement, vi har i dag? Jo, det kan jeg faktisk. Og vi starter sådan lidt med, hvad der gælder i dag, for at få en god grundforståelse for, hvad det er, vi kigger ind i næste år. Og der er egentlig to forskellige paragrafer. Den første paragraf, den handler om, at man skal lave en LCA, altså en livscyklusanalyse, på alt byggeri, nybyggeri, som er omfattet af energirammen. Og energirammen, det er groft sagt alt, hvad der er opvarmet til over 5 grader. Og en LCA, det er sådan en analyse, hvor man kigger på hele bygningens levetid, og så hvad den har haft af aftryk i dens levetid. Lige fra du laver den, til du river den ned igen. Og så har vi så det andet krav, den anden paragraf. Og det er, at der er faktisk også et makskrav til, hvad sådan en LCA den må have af aftryk. Og det er 12 kg CO2 ækvivalenter per kvadratmeter per år. Og det gælder så for alt nybyggeri over 1000 kvadratmeter. Så det er det, vi skal forholde os til nu. Interessant og en lille smule teknisk. Ja. Kan du prøve at sætte lidt ord på, hvordan myndighederne håndhæver det her i dag? Ja, for det er jo faktisk deres ansvar at sikre, at det her det bliver håndholdt. Og det er kommunerne, vi skal have fat i. Det er, når man søger om bygningstilladelse, så er det der, man skal være omfattet af de forskellige krav. Og hvis man har søgt en bygningstilladelse efter 1. januar 2023, så gælder de her krav. Og så laver man typisk en indledende LCA for at se, er jeg inden for skiven. Men når man så skal aflevere bygningen og have ibrugtagningstilladelse, så laver man en ny LCA. Og det er den, der gælder. Og der tager kommunen så nogle stikprøver af de her LCA'er og tjekker, overholder de 12 kg CO2 ækvivalenter per kvadratmeter per år. Okay. Så der er sådan set allerede nogle fungerende praksisser i dag. Ja. Har vi nogle eksempler på, hvor vi ikke når i mål? Altså nu, typisk i byggeri, så tager det jo lidt længere tid end lige, hvad har vi været, måske et års tid efterhånden, halvanden år. Så vi har ikke set så mange endnu, der er faldet uden for skiven, for det er ikke så mange, der er blevet færdigmeldt endnu. Men det, jeg sådan hører på vandrørene, hvis nu man ikke overholder kravet, det er, at så skal man lave nogle udbedrende tiltag. Man kan f.eks. nogle solceller på taget, eller man skal søge om dispensation for, at man ikke overholder kravet. Eller så skal man bøder måske. Jeg har endda hørt sådan noget som fængselsstraf. Så det er lidt spændende, hvor vi havner henne på det her. Det er i hvert fald afgjort, det er seriøst, at vi forholder os til de ting, der er i spil. Du nævner det her med energirammen og bygninger over 1000 kvadratmeter. Men hvad er så egentlig undtaget? Ja, for der er jo ikke et krav uden undtagelse, kan man sige. Og det har været i de nuværende krav, så har det været alt det, som ikke har været opvarmet til de her 5 grader. Så det har f.eks. været tilbygninger, eller midlertidige pavilloner, eller udendørs konstruktioner, sommerhus. Det har også været noget med berettiget materialeforbrug, har man kaldt det. For eksempel forsvar, hospital, sportshaller. Sådan lidt større ting, som kræver noget ekstra. Det har man ikke skulle tage med. Nu ved vi lidt omkring de regler, vi allerede opererer under. Hvilket har været interessant, så tak for det, Camilla. Hvis vi så skal prøve at bevæge os lidt frem, der kommer nogle skærpede krav 1. juli 2025. Hvad handler det om? Hvis vi tager og kigger på, hvad der ikke var omfattet før, så har vi faktisk nogle skærpelser allerede der. Fordi der kommer til at blive taget mange flere bygningstyper med. Og det gør det til, at det er alt, hvad der er uopvarmet over 50 kvadratmeter. Alt derunder, det er undtaget. Så det vil fx være tilbygninger over 250 kvadratmeter til en familiehus. Jeg ved ikke, hvem der bygger så store tilbygninger. Men for en familiehus, hvis du laver under det, så skal du ikke tage det med. Så kan det også være sådan noget som samfundskritiske funktioner. Igen forsvar, hospital, vandværker, den slags. De skal ligesom have plads til at sikre det samfund, vi skal have med de materialer, de skal bruge.
så der er nogle områder, der ikke bliver helt ramt. Bygningstyperne bliver skærpet, og det kommer til at gælde for endnu flere typer af projekter, som jeg forstår dig. Hvilke skærpelser kommer ellers? Jamen, en ting er jo, hvad der bliver omfattet, og det bliver meget. Det bliver mange af vores kunder, der skal til at forholde sig til det her. Men det er også selv krav. Vi havde de 12 før. Der havde man lavet sådan en lidt, vi kan kalde den en trappemodel, hvor man laver nogle stramninger hver andet år. Og der lå man til, at her til nytår, så skulle vi have et krav, der hed 10,5. Der har så været nogle politiske dagsordninger og noget pres ude i branchen, så det er faktisk blevet skærpet signifikant. Vi er endt på et krav, der hedder 7,1. Så vi er gået fra 10,5 til 7,1. Det er en væsentlig stramning i forhold til, at vi lå på 12 før. Så det er noget, vi skal til at forholde os til. Så har man også fået noget nyt med. Man har taget byggeprocessen med. Så det vil sige, at alt det, vores kunder går og gør ude på byggepladsen, det skal de faktisk tage regn på. Fordi det skal med i den endelige altering. Og det har fået krav separat på 1,5 kilo CO2-ekvivalent. Interessant. Så det, du i virkeligheden siger, det er, at flere dele af værdikæden bliver nu inkluderet. Og det betyder vel også, at det får en effekt på data, det får en effekt på de EPD'er, som vi jo kender så godt. Kan du prøve at sætte lidt ord på det? Vi skal til at samarbejde meget mere, helt sikkert, fordi der bliver noget dataudveksling, som vi alle sammen skal til at være en del af. Og nu nævner du jo selv EPD'erne. Det bliver et nøgleværktøj i den her form for rapportering. Det er sådan en EPD, og nu bliver det en lille smule teknisk, men den er inddelt i nogle faser. Og vi har nogle faser, der hedder A1, A2, A3. Det dækker over, når du producerer et produkt ligesom beton. Så det er alle vores råmaterialer, og når vi kører det igennem i blanderen derude, så alle de inputs, der går dertil, det ligger i de faser. Så har vi nogle faser B4 og B6. Det er, når bygningen står, så går der nogle inputs til at holde sådan en bygning i gang, kan man sige. Og så har vi så til sidst C3, C4 og D-fasen. Det er, når nybygningen ikke skal være her mere. Så er der jo f.eks. affald og noget forskelligt, der skal håndteres. Men nu, fordi vi skal have byggeprocessen med, så får vi A4 og A5 med os. Og det betyder faktisk, at alle vores roterbiler, som ligger og kører fra Unicorn ud til byggepladsen, dem skal man faktisk også til at regne på. Og så skal man til at regne på, når betonen rammer byggepladsen, jamen så skal den vibrere os, og der skal laves forme og alt sådan noget andet med. Det skal man også til at have med. Interessant. Når de skal opstille nye krav til separate faser, hvad baserer de så det på? Ja, der er jo nok nogen, der tænker, at de tager ud af den blå luft, sådan nogle politikere, men det gør de faktisk ikke. Der er lavet en analyse på BILD, som er Aalborg Universitet. Og så har de taget en masse LCA'er, som har eksisteret, hvor man har kunne finde noget data. Og det her data, det har de så samlet til et stort datasæt. Og så har man simpelthen delt det ind, lavet statistik på det. Så man kan se her med 50% kvartilen, så ligger den totalt set på omkring 1,5. Så det er simpelthen der kravet det kommer fra. Og så er de jo så også været inde og kigge på nogle forskellige dele i den her fase. Og så er det jo sådan lidt sjovt som ingeniør for mig at gå ind og nørde i de her tal. Og der kan man faktisk se, at sådan noget som byggeaffald, det fylder ca. 38% af det her aftryk. Så sortering af byggeaffald, det bliver ret essentielt i fremtiden. Og der kan vi også snakke sådan noget som returbeton. Interessant. For mig er også lidt en overraskelse. 38%, det er ret højt, og det gør jo i virkeligheden også at vores materiale, at der er nogle muligheder, både i forhold til det cirkulære, men også at upcycle det. Super interessant. Tilbage til klimakravene. Når vi nu snakker de her klimakrav, så er det vel ikke en one size fits all model. Kan du prøve at sætte et ord på det? Ja, fordi det har det jo været. Det har været 12 kilo CO2-ekvivalenter til det hele. Men det fandt de jo sådan ud af, at det passer jo nok ikke helt, hvis vi skal til at inkludere sommerhus og store industribygninger. Så man har faktisk differentieret de her krav. Og de går faktisk helt fra 4 for sommerhusene, og så helt op til 8 for institutioner og andet nybyggeri. Så det er forskellige krav, man skal til at forholde sig til. Og det bliver lidt spændende at se inden for hver kategori, hvor vanskeligt det bliver. Jeg tænker sådan noget som sommerhusene, det bliver da en udfordring, når vi er hernede på 4. Men vi må se, hvad vi kigger ind i til sommer. Det er ret så ambitiøse tal, vi kigger ind i. Vi har allerede set nu, at
med de klimakrav, vi kender i dag, og dem, der kommer 1. juli 2025, der bliver grænseværdierne skærpet. Ved vi noget omkring, hvad der sker i årene fremover? Vi ved det ikke 100%, men de har lavet nogle fremskrivninger af, hvad de tænker, der kommer til at ske. Og dem har de igen lavet sådan hver andet år. Så 2027, der bliver gennemsnitsværdien, der går den fra de 7,1 ned til 6,4. Og igen i 2029, der går den fra 6,4 og helt ned til 5,8. Så vi er allerede lavt ned der. Og hvis vi begynder at kigge på sommerhusene igen, som var dem, der lå lavest, så ender de helt nede på 3,2 i 2029. Så det er ambitiøst. Og det kan selvfølgelig altid ændre sig. De kan jo finde på at stramme skruen endnu mere, og så tage endnu et signifikant hop, som vi har set i år. Du har givet os en god forståelse for, hvad det her det kommer til at betyde. Kan du prøve at sætte et ord på, hvor langt er vi egentlig fra at opnå det her i dag? Det kan jeg godt. Da styrelsen kom med de her nye krav, så kom de også med nogle eksempler. Og de havde for eksempel et enfamiliehus. Der var vi helt nede på 8,89 i det sådan gennemsnitligt aftryk for sådan et enfamiliehus i dag. Der skal de faktisk ud og finde 25% besparelse. Man kan også tage en typisk skole. Den lå på 11,64, så en gennemsnitsværdi igen, men der skal de faktisk ud og finde 31%. Så jeg ved ikke, hvorhen man har tænkt sig at spare for de her ting, men det bliver meget interessant at se, hvordan vi skal bygge i fremtiden. Det kommer i hvert fald til at stille nogle store krav til alle spillere i markedet. Kan du prøve at stille et ord på, hvad betyder det for Unicon og beton? Ja, fordi betonbranchen, om ikke andet, det er jo nogen, man får at høre for, at vi har meget CO2. Det er jo helt korrekt. Det kan vi ikke løbe fra, og det er også derfor, vi står her i dag. Vi tager vores andel af ansvaret i den her opgave. Hvis vi skal sætte nogle så lidt mere hardcore tal på, så har vi igen BILT fra Aalborg Universitet. De har lavet en analyse med 60 forskellige byggerier, hvor der er LSA på dem alle sammen. Og så har man så kunne dykke ned i den her analyse og se på, hvor meget fylder betonen af det her totale aftryk. Og der kan vi se sådan noget som et enfamiliehus, det er omkring 10%, hvor betonen den her er aftrykket. Vi kan også tage etageboliger, som er omkring 33%. Så det er faktisk et ret signifikant aftryk i det her. Og prøv nu at tænke, hvis man kunne tage betonen og optimere den, så kunne det faktisk være, at vi kunne være inden for de nye krav i bygningsreglementet, bare ved at kigge på betonen. Jeg tænker, Camilla, at vi er kommet godt omkring både de nuværende krav og også de skærpede krav, der kommer fra 1. juli 2025. Tusind tak, fordi du vil tage os igennem. Til jer derude, hos Unicon vil vi selvfølgelig bestræbe os på at være en del af løsningen, og vi håber at kunne dele meget mere nyt med jer fremover på netop det her område. Tak fordi I lyttede med.